Jeg hedder Drode. Og jeg hedder Claus. Vi er frivillige i Afrika Kontakt. Det Operation Dagsværk-projekt, vi foreslår, det foregår i Swaziland, som er Afrikas sidste enevældige kongedømme, og et af de mest ulige lande i verden. I Swaziland har især unge ikke indflydelse på vigtige beslutninger omhandlende deres eget liv. Selvom det er dem, der er fremtiden og landets største ressource. De bliver altså ikke hørt, og de har lille mulighed for at tage en uddannelse, få et job og skabe sig en fremtid. Vores projekt, Kongen Nye Klæder, styrker, støtter og forener 5 ungdomsorganisationer, så de samlet skaber en ungdomsbevægelse i Swaziland. Sammen skal de aktivt kæmpe for jobs, uddannelse og retfærdighed. Det er gennem uddannelse, progressiv aktivisme og pres på magthaverne, at samfundsforandring i Swaziland sker. Det tror vi og vores partnere på. På længere sigt skal projektet derfor være hjørnestenen i kampen for demokrati og mere retfærdig fordeling af rigdommen i Swaziland. Vi ses på stormødet.